Altså man kan jo sige, at det er super vigtigt, fordi hvis man kigger på dem, der sidder i kommunalbestyrelsen, så er de, nu vil jeg ikke sige tusse gamle, men de er i hvert fald ældre end mig, og så er man ved at være der, ikke? Og man kan sige, når man spørger folk, når man hører radiodebatter, tv-debatter, hvad er vigtigt for dig i valget, så siger folk altid, det er vigtigt for mig med daginstitutioner, og så har folk børn i daginstitutioner. Det er vigtigt for mig med ældreplejen, så er man måske selv i den frekvens, der har brug for ældrepleje. Og jeg har det bare sådan, det der er vigtigt for unge mennesker, men det der også er vigtigt for os andre, det er, at unge mennesker har det godt. For hvis vi ikke satser på de unge, på jer unge, så er der ikke nogen til at bære samfundet videre. Og man kan sige det sådan, at nu har jeg arbejdet nogle år også i undervisningsministeriet, og der har man noget, der hedder ungdomsvalg, som man lægger ud på skolerne. Det havde man her sidste år, og det undrede mig så, at der kun var én skole ud af de matrikler, der nu er på Glostrup Skole, nemlig Sønderjyllandsskolen, der dyrkede det. Vi vil meget gerne have, at man får ungdomsvalg for alle i Glostrup Skole. Vi vil meget gerne have, at man får det, man kalder en børnerigsdag. Det har man ude i Høje Taastrup, hvor skolerne får 100.000 hver andet år, hvor man ligesom vælger og selv kan prioritere det. Men vi vil også gerne have, at man laver det samme i stedet for en børnerigsdag. At man både laver det, men også en ungerigsdag, så I også får den samme mulighed. Fordi, som det rigtig nok blev sagt, det er jo ikke nok, at man bare fisker stemmer hver flere år. Det er jo processen op til. Det er jo det at få folk til at involvere sig og engagere sig i demokrati. I det at stemme. I det at have en debat og en dialog. For det er sådan, vi bærer samfundet videre. Og det nytter jo ikke bare, at de gamle, som så sidder oppe i kommunalbestyrelsen, sidder og varetager deres egne interesser. Vi skal jo have alle med. Vi skal jo alle med i Glostrup Kommune. Og der satser vi bare på børn, på unge og på familier og forældre. Fordi hvis vi satser på dem, så får vi jer til at blive her, og så skal vi nok få alle med på selv. Så derfor, altså, få unge med til at stemme, få jer involveret i samfundsdebatten, få jer involveret i, hvordan bliver Glostrup et godt og rart og sjovt og et bedre sted at bo. Det er super vigtigt for os. Ja, hvorfor synes du, det er vigtigt, at unge kommer ned og stemmer? Men jeg synes helt sikkert, det er vigtigt, fordi at det virker som om, der er en tendens til, at sådan en unge stemme ikke bliver hørt. Altså, der er rigtig mange ungdomsinteresser, der ikke bliver varetaget. Altså, det er både på kommunal plan, men det gælder ad med også på landsplan. Altså, der er utrolig mange ting, der bliver besluttet hen over hovedet på unge, som påvirker på unge også negativt. Altså, der bliver skåret ned sådan kategorisk på uddannelse, der bliver sat alle mulige hindringer i vejen i forhold til overførselkomster. Altså, dagpenge bliver forringet, kontanthjælp bliver forringet. Altså, sådan, rigtig, rigtig mange ting bliver forringet for unge mennesker. Og når man så stemmer sammen på Christiansborg Slotsplads, så står flere tusind mennesker og overskriver, så alligevel bliver hørt. Altså, så kan jeg godt forstå, at der bliver sådan en lede hos unge mennesker sådan, i forhold til at stemme. Det kan jeg virkelig, virkelig godt forstå. Så derfor så synes jeg simpelthen, det er vigtigt, at, sådan, at unge prøver at tage magten lidt tilbage og prøver at gå lidt opad igen i forhold til, at der måske er den der, ja, som sagt, den der tendens til, at sådan, unge måske er lidt lettere at trykke, fordi man ikke har så stærk en stemme. Man kan jo sammenligne det lidt med, at da regeringen, det er jo så på landsplan, men da man går ind og diskuterer efterløn, altså det var jo stort set som at lave en revolution i Danmark, altså tænk at tage noget fra andre. Da man gik ind og regulerede SU'en, altså så var det jo ikke SU'en, så var det kaffe latte penge, eller det var nogle penge, man bare drak op, eller man købte kulørte blade for, eller sådan noget. Ikke? Altså den der nedladenhed, eller den der, altså hvor man gør sjov med unge, altså det synes vi bare ikke er i år. Altså, det vigtigste, man kan have her i livet stort set, det er at tage hinanden seriøst og have respekt for hinanden og indgå en dialog med hinanden. Og det gælder både unge, ældre og dem midt imellem. Og der synes vi bare, at det er på tide, at vi satser noget mere på de unge i Glostrup.